Patrick, du er tilbage efter karantæne. Hvordan ser du konkurrencen på pladserne i midterforsvaret nu her? Det ser som store, man kan sige, Jim og Francis gør det kanon godt sidst. De har stort set ingen chance, for de spiller ikke rigtig god kamp, men jeg håber, jeg kan komme ind og få min plads tilbage. Spillet til 0 mod AB. Er det sværere for dig at, hvad kan man sige, komme ind på holdet, når man ikke har lukket mål ind? Man kan sige, når det går godt for holdet, og de spiller til 0, så bliver det automatisk sværere. Det er klart, at havde de nu lukket 4 mål ind, så havde det set anderledes ud, men jeg kæmper min chance, så håber han vælger mig. Nu skal I til eller møde Vestjylland. Det er igen på hjemmebane. Hvor klare favoritter vil du vurdere jer til at være til sådan en kamp? Det er klart, vi har vundet de seneste mange kampe på hjemmebane nu, så det er klart, at vi er favoritter, men vi er samtidig også ydmyge, og vi skal være 100% klar, eller så bliver det ikke svær kamp for os. Så lige det sidste. I har en stor kamp i Parken mod FCK på næste søndag. Kan I lade være med at, hvad kan man sige, tænke på den kamp, når I spiller mod Vestjylland? Det tror jeg sagtens, vi kan. For mig er det heller ikke noget problem. Vi tager en kamp ad gangen, og så lige nu er det Vestjylland, vi har fokus på, og så må vi tage FCK til den tid. Så I har ikke, hvad kan man sige, kampen i Parken lidt i baghovedet? Personligt har jeg ikke.